Ah, det er en kamp, hvor, hvor det går lidt, lidt frem og tilbage. Det er en lidt ujævn kamp. Og den bærer for vores vedkommende også lidt præg af, at i anden halvleg er der mange udskiftninger, og vi har et hold, der ikke helt er vant til at spille sammen. Altså første halvleg er lidt urolig, og spillet går meget frem og tilbage. Anden halvleg får vi faktisk lidt bedre kontrol på vores offensive spil, og får lidt mere ro i bolden også. Men modtager alt for mange omstillinger, og det er selvfølgelig noget, vi skal kigge lidt på. Det virker til, at I havde flere muligheder i første halvleg. Er det en forkert? Nej, det er rigtigt nok. Det er rigtigt nok. Vi har egentlig mere kontrol på bolden i anden halvleg, men får ikke rigtig skabt de store muligheder. Vi har et godt hovedstød, som deres målmand redder flot, men ellers så er det også det. I kører med et rimelig stærkt hold fra starten i dag. Hvordan kunne det være? Men det er klart, at der var nogle stykker fra truppen, der ikke var i kamp i torsdags, og de skal selvfølgelig have kamptræning, så det er jo her, de kan få det.